Hej så alle sammen, velkommen til Roblox Prison Live 2.0 sammen med Peter, eller hvad man kalder mig. Vores mål er i dag at sådan komme udenfor og bare være hacker og alt muligt sygt. Ja. Jeg har ikke spillet så meget, og når jeg har spillet, så har jeg været mega noob. Kom, lad os gå herud. Skal vi gå ind og prøve at få nogle våben? What? Ja, det der, hun bliver kigget snart, ved du godt det? Hvis der hun bliver ved, så bliver man kigget. Dræb mig. Ja, dræb os, kom nu. Slår bare. Det var hun gider trykke. Hvordan er det nu, man slår? Det er bare at trykke F hele tiden. Ja, vi skal have en våben. Fik du en våben? Godt. Vi skal nakke nogle flere. Der er døde gæsten. Godt, jeg dræbte ham. Jeg fik det. Fik du det? Okay, kom, skynd dig, løb. Væk, Peter. Gå ind her. Lige ud. Kom nu, løb. Hvor er vi lucky, der var sådan et kort. Ud. Ja, det plejer at tage mig 100 år at finde sådan et kort. Ha! Du ved godt, vi lå bare i en læg dernede, ikke? Okay, vi crawler, så der vi ikke bliver skudt. Nej, det tager fucking lang tid. Nej. Løb. Ham der, han kan godt skyde os. Hop ned. Jeg er klar til at skyde ham med sin prop nu. Hopper du ikke ned? Jeg er nede. Okay, godt, nu har vi nemlig sat checkpoint. Bare reset character nu. Ja. Jeg er criminal. Ja, jeg er også criminal. Men nu mister jeg med kigger. Nå, men det er lige meget, vi skal ikke derind igen, skal vi? Jo. Vi skal derinde og dræbe dem, skal vi ikke? Okay, vent, har du trykket reset character? Ja, det her. Nå. Skal vi køre? Hvem skal køre? Det får du. Nej, jeg kører om bag, hvis det ser lidt sjovt. Ja, okay, kom. Kom nu, ind. Nej, men du skal køre. Ja, jeg kører også. What? Det er også mig, der kører. Sæt dig nu bag i. Kan du se den der bil der? Sæt dig bag i. Nej, fordi jeg kører i min egen. Nå. What? Kan du ikke spawne en bil? Laurits, det kan jeg ikke, når der shit happens. What? Okay. What? Så hop ind i den her bil, Nej, jeg kørte ned til den der butik der, og så kan du selv få en bil. What? Bilen, det er bare helt fed. Det her, det er bare drive skills. Hop ud her, kan du få din bil. Slap af. Lort. Jeg tager bare den her derovre i hjørnet. Hvor vi er heldige, der lå et keycard. Det plejer at tage mig 3 milliarder. Seriøst, den her bil glitcher. Jeg hader det også. Hvad sker der for bilerne, ikke glitcher? Ja, ikke? Okay, godt, jeg fik den fri. Jeg er sådan en rigtig James Bond bil. Eller skal vi ikke køre lidt rundt derude, hvor jeg skal se det? Jo. Eller? Hvorhen er du? Jeg er oppe ved politistationen. Okay, jeg kommer. Jeg kører ud fra den. Okay, jeg kan se dig. Jeg kører lige her. Kom, lad os gå lige ud. Nej, vi kører hernede. Der er et eller andet bro hernede. Nå, der ender du bare ud i ingenting. Hey, vent, vi skal om til spawn igen. Der kan man få AK. Nej, men jeg har allerede en. Har du en AK? Jeg har også en shotgun. Nå, jeg var ikke inde og hente det. Okay, lad os lige køre tilbage og hente det. Det var være sådan lidt længere tur. Vi skulle lige til at gå på McDonald's, mand. Jeg skipper bare den her bro. Jeg kører den, mand. Det er mega dejligt at bare køre. Mega godt, altså. Det her biler, de kører også mega godt. Altså, jeg har mega syge driver skills i Roblox. Det har jeg har kun kørt galt én gang. Kun. Jeg har kørt galt 0 gange. Oh my god, jeg glitcher inde i bilen. What's up? Ej, ham der er en bedre James Bond bil end mig. Nu skal vi gå ind og prøve at plukke dem der. Ja. Let's do it. Jeg kører.
Okay, så det vi gør, altså I kan lige se med en tutorial, hvor det er, man kommer ind. Ja. Det laver vi også lige om lidt. Hvordan kommer vi lige ind, når det er, du bliver nødt til at reset din karakter? Kom hun og kigger. Hvad? Ej, det gør hun ikke. Jeg tror lige, hun droppede kigger. Fuck it. What? Okay, vent. No. Skal du køre med? Min bil, den fucker op. Skal du køre med? Ja, kom nu. En MRP, din okay. Oh my god. GG. Ja, Claus, du er god til at... Det er godt til, at du har driverskilt. Det. Hvordan kommer vi ind? Hvordan kommer vi ind? Okay. Så det her, hvor jeg skal se med, ikke? Ja. Lol, kan man bare hoppe op på træet? Ja, prøv at se her. Og så skal man... Når du må ikke kravle, imens der du hopper. Prøv at se her. Fordi så sker der det, at man hopper bagud. Så hvis det er, du kan undgå at kravle, imens der du hopper. Puh. Hey, vent, har hun droppet et vent. Har hun droppet et kigger? Nej, okay. Lol, der står, you do not have enough stamina. Sådan der. Jamen det er fordi, der er nede i bunden, der kan du se, når det blå streg der, det er, hvor meget stamina du har. Nå, jeg bliver nødt til at vente til den der blå streg, den har løbet. Du må gerne løbe og sådan noget, det tager det ikke væk, men... Ja, resten. Ja. Lars, du kan se min arme igennem der. Jeg har ikke enough stamina. Du må ikke kravle, mens du hopper. Og du står lige op ad den der kant der, så hvis du hopper nu, så ruller ud. Okay, og så skal du bare løbe og hoppe over. Fuck det, så godt. Det der, det var skills. Har du overhovedet det en? Ja, jeg har en AK. Hun er der. Ja. Du kan godt plukke hende. Nej. Jeg tror ikke, vi kan plukke criminal. Nej, men vi kan plukke inmates. Så det er også sjovt. Nå, heller vi skal bare crawl her. Bare crawl. Nej, ja, vi skal da smadre dem. Ja, crawl. Og så når det... Nå, vi kan også snakke prisoners, kan vi ikke? Hvor hoppede du ned? Jeg hoppede ned. Sådan. Skaff dig et keykort, Peter. Skaff dig et keykort. Bum. Jeg skal lige reload. Skaffer du dig et keykort? Hun spurgte, hvorfor jeg dræbte dem. Altså, bare... Hey, er vi stadigvæk criminal? Ja, så hvis der er vi dør, spawner vi stadigvæk derude. Ja. Udover hvis det er, de fanger os. Ja, så er det bare rip. Men vi kan plukke politiet easily. Hey, vent, nak ham der. Jeg kan valke. Det kan vi ikke. Kan vi kun snakke police? Nej, vi kan også snakke det der. Nå. Men hende, hun er ikke tør på. Det er det. Oh shit, så kom der bare en ordentlig motherfucker bare. Nej, lad være med at skyde. Ding dong. Where are you going? Hey, vent, kan man komme op på taget? Lol, jeg tror lige man kunne. You don't have enough stamina. Who's got a keycode? You mom. Nå, ja. Ringer på your mom. Oh my god, lad mig nu bare komme her, Viva. Prøv lige at se dig selv, Viva. Pis. Kæft, mand. Så kan jeg komme der. Er jeg bare den eneste, der er fucking ny? What? Luk os nu ind! Jeg dør snart. Hvorfor? Der er et keycard, der er lige... Yes! Han har et keycard. Sådan. Godt. Skal vi ind og nakke de her? Ja, det kan vi jo ligesom ikke. Hold, jeg reloadede lige hurtigt. Nå. Nå. Vi nakker bare alle i håb på, at de dropper et keycard. Og så troller vi. Hvem plukkede efter os? Nej, vent da. Hvad? Ja, der var nogen, der dræbte mig. Ej, hvem? Ja, nogle dumme prisoners.
Bare rolig, jeg kommer igen, hvis det er. Går du ud i politigården og venter på mig? Der er en her. Et keycard? Nej, jeg har lige skudt ham. Nå, har du fået et keycard? Nej, ikke nu. Men jeg prøver. Kom nu. Jeg vil bare gerne have keycard. For fanden det... Giv mig nu bare keycard. Hvor stor er sandsynligheden lige for, at de dropper et keycard? Vent. Vi har glemt noget. Skal vi... Hvad var det nu, vores klan skulle hedde, Peter? Du siger det. Så jeg laver trommevirvel. Hvad skulle den hedde? I kan se det på hans Gota-navn. Ja. Jeg ved stadigvæk, at jeg er en lille spoiler. Jeg ved ikke, om jeg allerede kunne gætte det, men... Ja. Vores klan hedder Master. Ja, jeg blev fanget nu, Lars. Nej, hvordan... når jeg skal have et keycard for at redde dig. Which just, by the way, ikke sker. Kæft, ja. Altså, hvad er så savage, jeg nu var? Nej, jeg er fanget. Ja, selvfølgelig er du det. Hey, jeg kender en glitch for ikke at blive fanget. Hvad er det? Nej, men det skal du gøre, mens du er i håndjern. Nå, hvad er det? Man skal sådan lige skynde sig og trykke menu og join team og join prisoners. Lige for at, imens der man bliver fanget. Hvad sker der så? Ja, så bliver man bare en normal prisoner. Wow, jeg den boks, så kan lige så godt bare dræbe dig, ikke? Jeg kan lige så godt bare reset. Nej! Lort, jeg kom næsten op. Jeg kan godt lide, at man bare kan klatre på et træ og komme op. Oh my god, min stamina skal op. Lort. Nej! Ved du hvad, du skal fucking ikke plukke efter mig, fatter du det? Og så bliver jeg lige politi alligevel. Hvorfor? Og så får du bare lov til at dræbe mig indtil at få et keycard. Nå. Så kom ud foran politigården. Jeg spammer den her, bare den der knap, der hedder Join Guard. Du godt, det aldrig kommer til at ske, ikke? Jeg vil... Seriøst, ham der, han tror, han kan plukke os. En criminal tror, han kan plukke os criminal. Lol. Vi er neutrale. Lol, du er neutral, jeg er criminal. Ja, det vil jeg bare tage det. Sådan, okay. Er du en guard? Nej, ikke nu. Men please, lad os bare få gå udenfor. Må jeg gerne gå udenfor? Må jeg gerne komme udenfor? Please, lad mig komme udenfor. Må jeg gerne komme udenfor? Seriøst, det er mega svært at komme op i det her træ. Må jeg gerne komme udenfor? Oh my god, jeg har ikke nok stamina. One another. Der giver os lov til at escape. Hver gang jeg er guard, plejer jeg bare at hjælpe folk med at escape. Oh my god. Escape. Her er det dig. Ja, det er mig. Er det dig, der lige går en bil? Nej, det er mig, der er herude. Lol, ej, yes! Nu er du criminal. Ja, okay, resetter din karakter. Ja. Du kommer bare herop i bil, ikke? Ja. Så kommer jeg op, og så swager jeg igennem en fed gulddrengmusik. Jeg kommer med en James Bond bil. Du er rigtig gay. Hvorfor kan jeg egentlig så meget James Bond? Jeg elsker James Bond. Nogle gange. Jeg elsker James Bond. Ja, det gør jeg. Gør du? Ja. Kan du ikke lide ham? Det var i hvert fald fint, ikke? Jeg tager en police car. Men han tager alle damerne. Det er ikke særlig fedt.
Okay, hvad fuck? Okay, Det farlige var, det her lige til pigerne, det farlige at være kæreste med James Bond. Du dør. Hvad? Ja, Hvis der man er kæreste med James Bond, så dør du på 0,5. Så lad være. God advice. Stop dig selv. Nej. Hvis det er han spørger, om vi skal være kærester, så skal du bare tænke, stop dig selv. Nej. Stop dig selv, James Bond. Jeg er alt for lækker til dig. Ha! Policeman! Tror du kan nakke mig? Nej, det kan du. Lad os, der er sådan en mand, der er rundt med sådan noget pizza, ikke? Så siger bare, skal vi ikke være kærester? No! Nå, er det ikke ham der... Ja, så siger han, you wanna be gay? Nå, det er ikke ham der med den pink... Nej, jeg synes bare, det lever. Er det ikke ham der med den pink dragt hele tiden? Jeg siger bare, kunne det ikke være sjovt, hvis det skete? Nå, okay. Er du klar, mand? Jeg herinde, nu skal jeg bare nakke politi, og der står politi der, han skal fandme dø. Rigged. Lol, politiet han faldt. GG police. Nu står jeg heroppe og kamera på dig. Hey Peter, er du der? Ja, jeg er herinde. Kan du komme ind? Nej. Der er for mange politi rundt omkring. Der er en, der hedder Olive. Så nu kommer jeg nok heller ikke ud. Jeg elsker at nakke politier. Selv Det er så fint. jeg var... Og jeg er så glad for min cykel. Den kommer langt. Jeg one-shottede ham. Droppede han et keycard? Nej, gør det. Det skal vi skal altid kigge efter keycard. Jeg tager bare hans M9'er. Just for fun. Okay, der kommer en politi med stødpistol. Nej. Hvordan redder man? Tag dem. Tag et fucking kigger. Nej, jeg døde. Lort, nu er du neutral igen, er du ikke? Er du ikke neutral igen? Smage skal de. Er du ikke neutral igen? Hov, jeg tager lige hurtigt nogle våben, så kommer jeg. Er du ikke neutral igen, Peter? Nej, jeg er ikke neutral nu. What? Så bliver jeg bare skudt. Er du spadet ind i en celle? Nej, ikke nu. Okay, godt. Jeg kommer ud og prøver at redde dig med min AK. Jeg havde den, der var skyde af. Ja. Men de bliver kigget. Det ved jeg godt, det gør. Lad os se, jeg kan godt komme ud nu. Har du fået et keycard? Nej, jeg har en hammer. Råb højt, hvis det er, du får et keycard, seriøst. Ah! Har du fået et keycard? Nej, porten var åben. Porten var åben, og så kom jeg, og så var den lukket, og så var der bare rib, og så havde jeg ikke lyst til at leve. Det var gas. Nej! Lort. Jeg hader folk. Elle? Nej, fordi ham her, han er ikke godt. Han bliver ved med at tease mig. Så hvis jeg kommer op på træet og sådan noget der, ikke? Men Kæft, den douche. kan jeg klare jumpet? Kraftedeme dø, han skal. Skal han kraftedeme dø. Det kan jeg godt love dig for. Nu skal du dø. Hold nu op, for fanden. Eller min character, han ved sgu ikke, hvordan man hopper. Nu bliver porten åbnet. Kom nu, port åben. Åben port. Gid, der var en eller anden glitch på at komme ind. Er der overhovedet et glitch med det der træ? Peter. Hvad? Er der overhovedet et glitch med træet? Eller var det meningen? Jeg tror, det er lidt meningen.
Eller også var det meget, meget, meget random. Yes. Kom over. Jeg kom over. Jeg kom over. Sådan der, Laurits. Er du criminal igen? Ja. Nice. Jeg skal nok alle dem her, for fanden. Kan criminal godt nok criminal? Nej. Vi skal så meget ind og have et fucking keycard. Er der et keycard? Er der et keycard? Nej, jeg bliver fængslet. Lort. Flængslet. Jeg bliver flængslet. Nå, okay, jeg blev ikke fængslet. Nu skal jeg bare lige ud igen. Ja! Der var en politi. Reset. Nej! Jeg skulle have resettet noget før. Lord. Er du en inmate nu? Jeg var lige blevet kriminel, og så blev jeg kommet ind, og så blev jeg... fuck nu af med at skyde. Jeg kommer den ind nu. Jeg har ikke noget kigger, nej. Fuck nu af! Ej, hvad er meningen med livet, hvis der man gør det der, mand? Hvad er meningen med livet, hvis der man gør det der, altså? Er du klar til at se en mester? Der er politi, der lukker ud. Nej! Befri mig! Laurits, så er jeg en inmate. Noob! Hvad siger du til at stoppe den her episode lige her? Ja, det var alt for den her episode. Håber I synes vores klan-navn er mega fed. Ja, husk at like videoen, hvis du kunne lide det. Ja. Yes. Og Vi hej. ses. Vi ses. Hej.